Der var 2 ting, han ikke havde fortalt Gunnar. Den ene var mere håndgribelig end den anden, og skulle helst dukke op som en overraskelse. Et S han gemte i ærmet, der en gang for alle skulle vise de andre, at nok var han den yngste, men ikke den bagerste, når det for alvor gik løs. Lars smilede og lagde sig ind over skrivebordet og så ud i den frodige præstegårdshave, hvor vasketøjet hang blafrende i junivinden. Den anden hemmelighed. Han trækker sig nølende bort fra bordet og mærker det lette sug i maven. Klokken er næsten 3. Snart vil skyggen fra kirketårnet ramme plænen, flagstangen og nyttehaven som en formanende pegefinger. Den anden hemmelighed skulle forblive hemmelig. Til evig tid, om muligt. Han lægger en flad hånd på globussen, der flytter sig villigt. Mellem Langemann og Guldbrand kan han se Texas. Når krigen engang er overstået, når grænserne igen bliver åbnet, når verden folder sig ud, så vil han rejse. Suge som en flittig humlebi og suge til sig. Klokken slår 3. Han kender storebroderen godt nok til at vide, at han vil stå i værelset inden for 1 minut. Præcis som aftalt. Men alle hemmeligheder, hvisker Lars, gemmer på en brist. Nu lyder Gunnars skridt på gangen. Tunge og målbevidste. Store højtidelige Gunnar-mand, der efter sommerferien er senior, 3. gear, en naturlig leder, den fødte autoritet, en ren engel. Lars har kendt ham, før han kendte sig selv. Gunnars ansigt over hængekøjen en sommerdag i Danmark. Familien er i haven. Lars har sovet til middag i det fri. Gunnars rødgule fehår står som en glorie om hans salige månefjes. Øjnene er halvt lukkede. Af lutter sjælefred, som faderen ville sige. Bag Gunnars ansigt ses kun himlen, som er uendelig blå. Et kort øjeblik tror Lars, at Gunnar flyver. Der er kun 18 måneder imellem dem, men Gunnar er født voksen. Englen fra Sankt Petri, en ren velsignelse. Han tager Lars ved hånden og fører ham hen til kaffebordet. Billedet er fra før krigen. På lydsiden høres dæmpede stemmer og klirrende porcelæn. Fred og ingen fare. Fuglene ruller sig i støvet, og duerne kuger i tårnet. Man er hinsides depression, støvletramp og okkupation. Hvis samtalen nævner 2 skygger i det lokale paradis, så er det arbejdsløsheden og Stalins Rusland. Men der står hjemmebagte boller på bordet med det musselmalede stel, der er placeret i en cirkel om den blå kaffekande. Og nede for bordenden sidder den gyldne Gunnar med blikket indstillet på uendeligt. Om munden dvæler et sageligt smil, øjnene er halvt lukkede. Han lukker himlen ind. Uden for døren giver han sig god tid. Gunnar har bevaret dette forhold til tiden. Den skal ikke jage med ham. Selvom han er blevet ældre og vokset sine forældre over hovedet, er han stadig den samme. En pryd for byen, for sin familie og for roklubben, ikke mindst. Når han synger for i aflagen, står der et lys om hans hoved, og når han som den mest naturlige ting i verden spiller hovedrollen i Reichs julespil, går folk hjem og taler om den nye Kai Munk. Lars er ikke vokset op i nogens eller noget slagskygge, men i Gunnars lys. Jeg elsker ham, smiler Lars og må indrømme, at det lyder en anelse overbærende. Det banker på døren. Mærskumsnatten, der hænger i Gunnars mundvig, er et arvestykke og et adelsmærke. Den er ravfarvet, krum som et posthorn og med en lugt som brændt hjemmesko. Til gengæld har deres højhellige farfar, biskoppen i Viborg, pattet på det selv samme snokketræ i en menneskealder, og et ubekræftet rygte vil vide, at i hvert fald mundstykket kan føres tilbage til Sten Stensen Blichers dage, hvor han ifølge Gunnar har lavet de berømte ridser med sine små, sorte tænder. Og i Gunnars øjne, rettere mund, gør det piben til noget helt unikt, hævet over denne verden. Han havde fået den af deres far, der led af en del astma og 2 dele hypokondri, og som gav den til Gunnar som en stafet og et scepter. For Gunnar var den desuden en talisman og en relikvie, der fyldte ham med forfædrenes ånd. Ren overtro, naturligvis. I hvert fald ildelugtende. Nå, sidder du der? Begyndte Gunnar og suttede på piben. Ja, det er mit værelse, mumlede Lars og rullede med øjnene. Ironi var desværre spildt på Gunnar. Han klodede med kændermine på det lille kobberstik, der forestillede en eller anden domprovst fra Ribe, hvis ydre fællestræk med det skotske højlandsfor var grunden til, at han stadig hang der. Gunnar så på sin hellige hyggespreder og rømmede sig.
Han ville aldrig komme til at ligne et gejstligt højlandsfor, om end det for længst var bestemt, at G. Balstrup efter studentereksamen skulle til København for at læse teologi. I Lars' øjne kunne han vel nøjes med at sende 2 års forbrug af piberensere og vedlægge biskoppens udgræs, der blev betragtet som noget nær dødehavsrullerne i den nærmeste kreds. Gunnar sagde: "Det er, som du ved, helt op til dig selv." Han lød både venlig og myndig, som når lægen siger til patienten: "Personligt vil jeg anbefale operation, men beslutningen er deres." "Jeg vil, Gunnar," sagde Lars med overdrevne mundbevægelser. "Jeg vil." Gunnar så ud af vinduet, hvor moderen pillede ved en reparation på en af faderens hvide skjorter. "I aften kl. 20:15, sagde han, "til aftengudstjenesten, hvor far vil lyse for Ellen og Viggo, og hvor vi blandt andet synger Til vor lille gerning ud." Han så direkte på Lars og tilføjede: "Vi tager splitten i midten af andet vers." Lars så ud i haven, hvor skyggerne faldt på plads, hvor krigens tummel, som moderen udtrykte det, aldrig skulle nå ind. Gunnar nynnede salmen, som han kunne uden ad. Han sang væsentligt bedre end Degnen, der ellers kunne råbe hele sognet op, og 10 gange bedre end sin far, provsten. "Når man blander astma og kinko, lyder det sådan," undskyldte faderen sig. Gunnar smilede kort til Lars. "Hvor meget vejer du, brormand?" 61 kilo. "Her, doktor. Hvis jeg skruer træbenet af, bliver det 1 kilo mindre." Gunnar åbnede vinduet. "Det var nu mere for din egen skyld," sagde han. Lars følte sig lidt forvirret over alt det pjat. Okay, han var lidt nervøs. Vidste godt, at vægten spillede en rolle. "Men vi giver dig nok en talje på," sagde Gunnar så. "Jeg holder den i tænderne," sagde Lars stolt. Gunnar så skeptisk på ham. Så strækte han armene og gabte inderligt. "Gode arme," tænkte Lars, "er en engel." "Vi måtte jo stemme om det," sagde Gunnar. 2 gange faktisk. Ja, Gunnar," stønnede Lars, og så de 2 andre for sig. Professor Luffe og Søren. Gunnars klassekammerater, der sammen med Gunnar var ryggraden i byens legendariske otter, hvor Lars sad som koks, styrmand og Gunnar som stroke. En af landets hurtigste både. Gunnar lukkede vinduet ud til haven. Klokken var 3:30. "Nå, I 4. Det var noget af en mundfuld. Men det var en god en af slagsen. Ligesom jeres opponentsgruppe sagde lige før, så var I rigtig gode til at fordele ordet. Næsten ned til det eksakte sekund. Jeg er rigtig glad for, at I har udført jeres fordeling så nøje. Klassen var vist enige om, at jeres fremlæggelse om hamburger sad lige skabet. Jeg selv lagde mærke til, at klassen var optaget under hele jeres indlæg. Det var rigtig fedt at se, at jeres oplæg lagde op til diskussion i klassen, da I var færdige med at fremlægge. Og I kom også rigtig godt på under diskussionen. Det viste mig, at I alle 4 havde 100% styr på, hvad det var, I lige havde stået og snakket om i et kvarter. Jeg selv er stor fan af dystopi og fantasy, så jeg synes specielt, det var interessant at se jeres tolkning af bøgerne som en helhed. I havde jeres egen tolkning på emnet, og fremførte det rigtig godt. Under jeres fremlæggelse lagde jeg mærke til, at efterhånden som I kom længere frem, blev I mere selvsikre, og det gjorde I alle 4. Dog havde jeg lidt svært ved at høre, hvad du, Gert, sagde til tider, da dit talesprog gik en kende stærkt. Meningen var dog til at forstå, og jeg kunne mærke, at du havde styr på, hvad det var, du talte om. Jeg synes klart, at jeg kan se fremgang siden jeres sidste fremlæggelse. I er i den grad alle 4 vokset med opgaven, og virker mere sikre på at stå oppe foran klassen. Selvfølgelig kan man ikke komme udenom, at I var lidt nervøse. Det kunne man også lidt se på jeres kropssprog. I stod lidt indelukket, men heldigvis var det ikke så meget. Og det er også meget normalt, når I jo ikke er vant til at stå op foran klassen og snakke så længe. Men det bliver I nok. Lise, jeg kan huske, at vi under vores sidste vejledningsteam snakkede om, at du stadig følte dig usikker foran klassen. Og jeg gav dig nogle øvelser, du skulle arbejde på. Jeg går ud fra, at du synes, de har hjulpet, for det kunne jeg i hvert fald mærke. Jeg kan tydeligt se en forskel på dit tempo, når du taler foran klassen. Det er blevet mere balanceret. Det er rigtig dejligt at se, at du har arbejdet med det, og at du har forberedt dig. Under din sidste fremlæggelse talte du lidt hurtigere, hvilket gjorde, at du blødede lidt rundt i det. Det var selvfølgelig ærgerligt,
da du havde forberedt dig rigtig meget. Men denne gang fik du slet ikke kludret i det, og det var super fedt at se. Frederik, de sidste par gange, jeg har set dig fremlægge, har du støttet dig meget op i dit talepapir. Vi aftalte, at du denne gang skulle forberede dig mere. Det forstyrrede mig ikke nær så meget denne gang. Der var dog et par gange, hvor du kiggede ned, men du er blevet meget bedre til at få øjenkontakt med klassen, imens du fremlægger. Du har rykket dig meget fra din sidste fremlæggelse. Rom blev ikke bygget på en dag, men med langsomme skridt. Du er på en sikker vej, der helt sikkert vil få dig rigtig langt. Og Carla, jeg er helt sikker på, at det ville gavne dig, hvis du begav dig ud i mere udfordrende opgaver næste gang. Under din fremlæggelse bevarede du øjenkontakt med hele klassen, da du fortalte under Dias-showet. Du var rigtig selvsikker, og det kunne jeg mærke. Det var spændende at høre din fortælling. Du brugte slet ikke dit papir, da du talte, hvilket gjorde, at du var mere tilbøjelig til at leve dig helt ind i det, både med kropssproget, øjenkontakten og dit talte tempo. Gert, i starten af din fremlæggelse havde jeg lidt svært at høre, hvad det var, du sagde. Det blev dog markant bedre, efter du havde været på et stykke tid. Jeg ved godt, du har arbejdet med dit toneleje, og det var rart at se, da du skinnede igennem og snakkede fra dit hjerte. Du endte faktisk med at snakke helt klart og tydeligt. En ekstra bonus for dig var også, at du holdt øjenkontakt med dit publikum stort set hele tiden. Som I ved, stillede jeg jo et par krav til jer, da I begyndte på jeres opgave. Tekstindholdet har I klaret rigtig godt, og I er kommet godt rundt om alle hjørnerne. Der har været en rød tråd igennem hele jeres fremlæggelse, og jeres skift fra person til person har været flydende. I har sat jer godt ind i emnet og lavet et godt produkt. Jeg har jo fulgt jeres udvikling under hele jeres gruppearbejde, og jeg har kunnet mærke, at jeres samarbejde har fungeret rigtig godt. Der har selvfølgelig været nogle bump på vejen for jer, men det er jo en af udfordringerne ved at samle 4 personers meninger til én endegyldig. Jeg er glad for, at nogle af jer har begravet stridsøksen, da dette i en kort tid satte en stopper for jeres fremgang med opgaven. Jeg synes, at det er rigtig flot at se, at I har kunnet se bort fra det, og dermed fået en rigtig god uge alligevel. Som jeg sagde tidligere, har I fordelt tiden lige lidt imellem jer alle 4. Det er rigtig rart, at I alle har haft lyst til at have lige meget taletid. Derudover har jeres alle 4's øjenkontakt været helt eminent, stort set hele tiden. Jeg tror, at det er en stor grund til, at I fangede klassen under jeres fulde fremlæggelsestid. Med hensyn til jeres Dias-show, så var det jo et krav, at det skulle med. Jeg kan tydeligt mærke, at I har gjort jer umage og sørge for at have styr på det hele. Det var også et godt input at have stillespillende musik fra filmen under jeres gennemgang af det. Det skabte en rigtig god stemning, og det kunne jeg og klassen mærke. Dias-showet var dog lidt mangelfuldt, da I manglede nogle væsentlige hovedpunkter. Det I havde med var godt, men til næste gang vil jeg gerne have, at I arbejder med indholdet og layoutet af Dias-showet, da dette kommer til at få større og større betydning igennem det næste års tid. På nogle af jeres slides stod der rigtig meget, og på andre stod der knap så meget. Hvis I kunne finde en middelvej, ville det være super godt. Men denne gang har I vist mig, at I har forstået meningen med Dias-showet, da I viste mig, at dette var en stor støtte for jer alle. Et Dias-show skal være kort, kontant og fangende, og I er godt på vej. Så lidt mere forberedelse, og I vil være på helt rette spor. Det er heller ikke en dårlig idé med lidt flere fangende billeder, da et billede jo siger mere end 1000 ord. Jeg synes dog, at de billeder, I valgte, passede rigtig godt ind, men flere billeder vil i hvert fald være en rigtig god idé til næste gang. Denne fremlæggelse har været en af jeres første store fremlæggelser, så jeg vil sige tak for det gode arbejde, I har udført. Og desuden fik jeg også besvaret jeres problemformulering rigtig godt og grundigt. Jeg vil selvfølgelig have, at I skal tænke over, hvad jeg har fortalt jer angående jeres udførelse her i dag. Både på de ting, I klarede rigtig godt, og på de dele, som I kan arbejde lidt mere på. Jeg synes dog, at I er kommet rigtig godt i mål. Tak for denne gang, Gert, Lise, Carla og Frederik. Jeg har valgt at give jer 10, og det har jeg valgt at give jer, fordi I stadig har lidt, I skal tænke over, når I fremlægger.